Det er fedt, mand. Det er muligt at være en flyve, der er deroppe, du. Men det kan det ikke. Det ser fedt ud. Det er fandme mærkeligt, mand. Man kan ikke se huset, man kan se det bevæger sig, det der. En ildkomet. I synes, der er det ruller. Ej, det bevæger sig også fra side til side og sådan noget. Kan du ikke se det? Jo, jeg kan sgu ikke. Så hvis det kom derovre fra, Buk. Derovre fra, så får den bare ind, mand. Det er også flot rimelig hurtigt, ikke? Det er altså meget mærkeligt. Ja, det er altså lidt. Man kan ikke se huset, det er pisse. Kan du ikke lige gå ned og tænde lyset? Jo. Nederst. Det er kraftigt mærkeligt. Hvor forsvinder den? Ja. Hun er bare væk. What the fuck?